Nu var den sidste, han satte sig ned. Så vil jeg gerne byde jer velkommen til vores anden videnscafé i rækken af en forhåbentlig lang tradition for den slags. Og formålet jo er, at vi vil prøve at lidt op i forhold til omverdenen og prøve at fortælle lidt om, hvad vi selv, men måske også især, det var det sidste gang, og det er det igen i dag, hvad folk i vores netværker arbejder med. Overskriften for det vi for alle videnscaféerne, det er jo ligesom det, der er centralt for CRT's virke, nemlig udviklingen af landdistrikter. Sidste gang handlede det om virksomheder som et element i landdistriktsudviklingen. Den her gang der handler det om netværker. Det er jo et ord, som har været i de fleste af os, jeg tror, man egentlig godt kan sige, vores allesammens ordforråd i 20-30 år, men når vi vil gerne alligevel prøve her i dag at slå for, at der alligevel kan være en eller anden form for nyt paradigme omkring netværker og de muligheder, som det giver. Og for at introducere det, så vil jeg egentlig gerne sådan lidt prøve at introducere, men hvad er det egentlig så for nogle andre paradigmer, man har for at forstå landdistriktsudvikling? Hvad er det ligesom supplerer eller komplementerer af snatter? Der kan man jo allerførst, så kan man jo, altså det bliver ikke så langt, men det første man kan hive frem, det er jo sådan en helt grundlæggende forståelse af landdistriktsudvikling i sådan et center-periferi-perspektiv. Et paradigme omkring centrene og periferien rundt om. Det er sådan et, man kan sige teoretisk set, så er det sådan et marxistisk, strukturalistisk perspektiv, som ligger væk på. Udviklingen den foregår i byerne, den foregår der, hvor de store virksomheder er, hvor de store institutioner er, og så er det egentlig bare et omfordelingspolitisk spørgsmål at prøve at sprede de ressourcer, der så skabes i byerne, til landområderne. Men det er samtidig et perspektiv, som fuldstændig fjerner aktørerne. Det giver ikke noget frihedsrum for at handle. Landdistrikterne er strukturelt set underordnet byernes udviklingsmuligheder, og det er der ikke så meget forandret. Det er perspektiver, som simpelthen ikke rigtig har det aktørperspektiv. Derfor skete der så for en 20-30 år siden i virkeligheden. Sådan men omvendt kan man jo sige, det er jo ikke fordi, at de der strukturelle forskelle, de er ligegyldige. De eksisterer jo, de er jo reelle. Vi har et lavere indkomstniveau, vi har dårligere uddannelser osv. Men det er lidt svært at bruge det perspektiv til at angive nogle handlingsmuligheder. Det næste paradigme, som så ligesom overtog forståelsen af, hvordan forstår man landdistrikter, det er noget, jeg vil kalde stedbundne ressourcer. Og som man kan sige, hele det landdistriktsprogram, EU's landdistriktsprogram, LEADER-programmet, er meget bygget på den forståelse af landdistrikter, steder dybest set, som en social konstruktion, hvor vi historisk hele tiden er med til at skabe de ressourcer, som vi har at arbejde med. Og som sagt, det er et perspektiv, som er meget centralt for EU's landdistrikts, altså LEADER-programmet, som lå bag nu landdistriktspolitikken i Danmark med LAG'erne. Der er perspektivet at udvikle territorier, som det hedder, med territorielt udgangspunkt, at udvikle de områder, som er i fokus for indsatsen. Og netværkerne har jo været en del af det. En vigtig del af de ressourcer, som så bare har været set på et sted på et lokalt perspektiv. Det, som vi så nu vil hævde, det er jo, at udviklingen også sådan lidt har fjernet, altså at det heller ikke helt er tidsvarende længere, sådan et perspektiv. I takt med globaliseringen, vi er mere og mere mobile, vi rejser rundt, varer rejser rundt, viden rejser rundt. Der er i stigende grad, vi er simpelthen blevet multilokale. Vi er ikke kun forankret et sted, men har relationer mange andre steder. Og det er sådan set det, der er det centrale af det her begreb om multilokale tilhørsforhold, som er et af de begreber, som vi gerne vil prøve at diskutere i dag. Altså, hvad vil det sige? Der er nogle eksempler, som
ret let forståeligt måske, at fraflyttede unge har en relation til det område, de er flyttet fra, og stadigvæk kan være en ressource, selvom de ikke bor her længere. Der er den omvendte, eller ikke nødvendigvis den omvendte, men et andet eksempel med de her sommerhusejere, som også måske i hverdagen bor et andet sted, men som i stigende grad er en ressource for lokalområderne. Så det er jo også, kan man sige, en hurtig introduktion til at prøve at forstå den måde, vi forstår netværker på, som noget, der har det her potentiale i at overskride det rent lokale, altså netværker, der kan række ud over lokalområdet, at give nogle muligheder for lokal udvikling. Og man kan sige, at det her perspektiv omkring at prøve at løfte blikket væk fra for de her stedbundne ressourcer og det her stedbundne perspektiv, man kan sige, at det er også meget centralt for hele den erhvervspolitik, man har omkring klynger, at man i stigende grad i de sidste årtier har forstået erhvervsudvikling som noget, der er lokalt forankret, at det gælder om at sikre den lokale interaktion, men så omvendt, at virksomheden, globalisering, stigende mobilisering, gør, at man måske i stigende grad er nødt til at se på, hvordan hænger vores lokalområde sammen med andre områder. Hvordan hænger vi sammen med omverdenen, og forstå nogle af vores udviklingsmuligheder i sådan et perspektiv. Det var en kort, hurtig, begrebsagtig introduktion, men jeg tror alligevel, det var lidt vigtigt at prøve at løfte fra start af en lille smule niveauet for, hvad det er, vi snakker om. Prøv at sige, hvem du er. Undskyld, jeg hedder Jesper Manneke og er seniorforsker her på stedet. Har i mange år faktisk siden starten. Og noget af det, som jeg selv kigger på, er blandt andet det, som nogle helt generelle teorier om landdistriktsudvikling. Og sådan mere konkret, og når det bliver empirisk, så har noget af det, jeg har kigget meget interesseret på, har været fødevareudviklingen på Bornholm, som vi måske vil tage op i det næste seminar, eller videnscafé. Men jeg tror egentlig nu, medmindre der er helt konkrete spørgsmål til det, så synes jeg egentlig, vi skal gå i gang med de tre oplægsholdere, vi har for i dag, som er Ditte først, Rikke, og så Hans Jørgen, vores lokale LAG-koordinator, som med forskellige indfaldsvinkler vil prøve at diskutere det her med, hvordan kan man bruge, hvordan skal man forstå netværker i et landdistriktspolitik perspektiv, og hvordan kan man bruge det til at sætte gang i konkrete aktiviteter. Værsgo, Ditte. Tak for at sætte det lidt i perspektiv, og tak for en god introduktion til i hvert fald det, jeg skal snakke om, og tak til CRT, fordi I har inviteret mig til at komme i dag. Jeg har glædet mig rigtig meget. Jeg glæder mig rigtig meget, hver gang jeg skal til Bornholm, og jeg håber, at jeg også i fremtiden måske kan komme til at komme lidt mere til Bornholm. Jeg hedder Ditte, og jeg er fra Københavns Universitet, fra geografi, og jeg er PhD-studerende. Og jeg vil snakke lidt specielt om noget med forbindelser. Jeg skal tage jer med til Nepal, og nogle af jer vil måske allerede nu spørge, hvorfor er det relevant, at der er en, der snakker om Nepal, når vi er på Bornholm, og når vi egentlig godt vil snakke om noget med lokal udvikling på Bornholm. Og jeg tror, Rikke vil meget specifikt komme ind på den bornholmske case, og jeg håber, hun vil sætte det lidt i perspektiv, hvorfor nogle af de ting, og hvorfor noget af det, jeg arbejder med i Nepal, ikke er helt dumt i forhold til at se på noget udvikling i nogle lokalområder eller nogle landdistrikter. Jeg arbejder i allerøstligste del af Nepal, i et område, der hedder Ilam, og det her det er så helt tegnet op, det er det lille ward, eller det er den del af det ward, jeg arbejder i, det lille community, som ligger meget langt væk. Og for i en nepalesisk kontekst er det ikke et remote area, fordi der er områder i Nepal, hvor man skal gå flere dage for at komme til. Men der var en, der lige sagde, og vi snakkede om det lige her i starten, Bornholm er jo en ø, og det er det jo ikke i Nepal, og det er jo helt korrekt, for der er meget lidt vand i Nepal. Men den der
isolation af det der område, jeg arbejder i, hvor den nærmeste by, hvor du rigtig kan købe noget, det er altså 3 timers gang over bjerget væk. Så det er på en eller anden måde en ø, der er bare ikke vand omkring det, bare høje bjerge, der er omkring det i stedet for. Og der, hvor jeg arbejder i Nepal, der ser det sådan her ud, og det ser jo også anderledes ud end Bornholm, ikke? Men man kan alligevel godt få et indblik i, at det er noget, hvor der alligevel bor en del mennesker, og der er noget community, der er nogle huse. Og det, jeg så arbejder med i forhold til Nepal, er altså de her mennesker. Det er migranterne, det er de unge, der flytter til storbyen Kathmandu, hvor de studerer på universitetet. Så arbejder jeg med uddannelsesmigranter, der flytter væk fra den her lille landsby i Namsali hedder den, som ligger i det her Ilam-distrikt i Øst-Nepal. Jeg har en del ting, jeg gerne vil prøve at fortælle dig, hvordan jeg synes, man kan forstå, og en del koncepter og begreber, jeg godt kunne tænke mig at bringe en lille smule i spil, og så håber jeg, at det kan være noget af det, vi så kan diskutere senere. Men først vil jeg gerne lige sige lidt om, hvad migration er, og hvordan man kan forstå migration. Tit når jeg holder oplæg i København, så plejer jeg at spørge, hvor mange migranter er der til stede. Og så er der måske en fra USA, eller en fra Sverige, eller et eller andet, der rækker hånden op og siger, ja, jeg er her. Og så snakker jeg lidt om, hvad jeg synes, migration er. Og så kommer vi faktisk til, at vi til sidst er rigtig mange migranter til stede, fordi jeg synes, at medierne er lidt med til at beskrive migranter som nogle af dem, vi ser i nyhederne, som enten flytter eller migrerer, som vi ser i både på Middelhavet. Men jeg mener faktisk, at vi skal forstå det her migrantbegreb meget mere bredt, og vi skal se en migrant som en, der har flyttet sig fysisk, eller har krydset en fysisk eller en imaginær grænse. Jeg mener ikke nødvendigvis, at det kun er relevant at se på migranter som nogen, der har krydset en landegrænse, men det kan også godt, hvad kan man sige, være nogen, der har flyttet fra land til by, eller har flyttet fra en ø til fastlandet, eller har flyttet fra en lille bjergby et eller andet sted, eller på en eller anden måde har valgt at bosætte sig permanent eller i en periode et sted, der er væk fra det sted, hvor personen er født. Og så tror jeg lige pludselig, at vi alle sammen godt kan blive enige om, at vi måske er ret mange migranter, der er til stede, fordi der er måske meget få af os, der i dag bor lige præcis det sted, hvor vi var født. Der er måske nogen, der bor det sted, hvor vi var født, men har været migrant i en periode, hvor vi har boet et andet sted for at uddanne os, eller i forbindelse med et arbejde, eller et eller andet. Så jeg kunne godt tænke mig, at vi snakkede mere om migration i sådan en bred forståelse. Så er der også nogen, der snakker om, at migration er et meget nyt fænomen. Og det mener jeg heller ikke, at det er. Jeg mener altid, at vi har migreret. Her for eksempel en jæger og en samler, der siger til bondekonen her, at du bondefanger mig. Og så er der et billede af en af de amerikanske indianer, eller indianske stammer, der siger, so you're against migration, og immigration splendid, when do you leave? Så den sætter ligesom det der perspektiv op, at folk har altid bevæget sig. Hvem er egentlig de oprindelige? Det er måske en længere diskussion. Noget af det, jeg også synes, vi skal fokusere på, er, at vi kan måske, altså vi kan nok ikke få folk til at stoppe med at bevæge sig. Vi kan ikke få migration til at forsvinde. Vi kan ikke. Det er en del af vores hverdag. Det er en del af den moderne verden, at folk flytter fra steder til steder. Og selvfølgelig kan man godt lave initiativer, der sikrer, at det er mere attraktivt at blive i landdistrikterne, eller det er mere attraktivt måske at komme tilbage. Men vi skal måske også prøve at se, hvad der er nogle af de positive aspekter, vi kan drage ud af, at folk er mobile og folk flytter sig. Det her er et citat, jeg har taget med fra Nina Nyberg Sørensen, som er fra DIS, og som er en af de førende migrationsforskere, mest international migration ser hun på i Danmark. Og hun siger, at der er en opblomstring af positivistiske tendenser
Og hun snakker meget om, at mange af de studier, der får støtte, eller meget af det forskning, der bliver støttet, det er nogle af de studier, der har optællinger, evidensbaseret, man registrerer, kvantificerer osv. Og ligesom snakker om det her kvantitative næsten problem, at folk flytter sig, eller i hvert fald optælling af, hvor mange mennesker flytter, og hvor flytter de sig hen. Og det synes jeg er fint nok, men jeg synes bare, at vi har brug for noget lidt mere og lidt bredere. Og jeg synes, det vi har brug for i forhold til, at folk er mobile, det er at forstå, og det her det er et citat, jeg har taget fra nogen, der hedder Page og Mercer, som jeg bruger rigtig meget i min forskning. De har en artikel og faktisk en hel bog, hvor de fokuserer på i forhold til migration og mobilitet. Why do people do stuff? Og det synes jeg er rigtig vigtigt, at vi også, hvorfor er det folk flytter? Hvorfor er det folk ikke bliver boende, hvor de bor? Hvorfor er det, de eventuelt kommer tilbage? Det synes jeg er nogle vigtige spørgsmål. Og noget af det så, specielt min forskning fokuserer, hvad er det så, der sker med mennesker og steder, når people do stuff? Altså når mennesker for eksempel flytter. Hvad er det så, der sker inde i mennesket? Hvad er det, der sker med menneskets identitet og tilknytning? Og hvad er det, der sker med de steder, der ligesom oplever en enten til eller fraflytning? Jeg synes, vi har nogle vigtige ting, vi kan prøve at arbejde på at forstå bedre i forhold til det her. Og i forhold til at ligesom sætte lidt mere fokus på, hvad det er for nogle spørgsmål, jeg arbejder med, og hvad jeg synes, det så er, vi kan se på i forhold til at kvalificere migration lidt mere, så er det at forstå, hvad er hjem? Hvad betyder hjem for mennesker? Og så er det returning. Jeg har skrevet det på engelsk, og det er fordi, jeg synes begrebet, altså man kan godt snakke om returnering, også på dansk, men jeg synes begrebet returning er godt, fordi at det er et ord, der ikke nødvendigvis behøver at handle om en fysisk tilbageflytning. Altså det behøver ikke være mig, der flytter tilbage til der, hvor jeg var født, eller der, hvor jeg kom fra. Det kan godt være mig, der sender noget. Altså ligesom hvis man, på engelsk siger man jo mere to return something, hvis man har købt nogle julegaver, der ikke passede den, der fik dem, så kan man returne something. Man kan godt sige det på dansk også, men hvis vi prøver at snakke og se om det der med at komme tilbage, eller tilbage som returning, altså som både noget, man kan gøre fysisk, men også noget, man kan sende noget tilbage. Og så vil jeg specielt også gerne snakke om forbindelser. Og som min præsentation også hedder forvandlende forbindelser, så tror jeg, at der er en eller anden nøgle i at forstå forbindelser. Men først, hvor er det? Og her har jeg igen skrevet det på engelsk. Jeg arbejder normalt på engelsk, og så samtidig er der nogle ord på engelsk, der giver en lille smule mere mening at bruge. Men her vil jeg gerne snakke om det med at skabe et hjem, eller lave et hjem. Fordi jeg synes, og her kan vi måske godt sætte det ind i en Bornholms kontekst. Vi kan godt sige, at jeg var måske en ung nepalese, men en ung Bornholmer, der fik muligheden for at komme på universitetet, og jeg besluttede mig så for at flytte til København for måske at læse medicin. Så ville jeg forlade Bornholm, jeg ville pakke en taske, jeg ville tage afsted, og jeg ville måske finde et værelse eller et kollegieværelse. Men jeg ville ikke nødvendigvis slippe mit hjem eller mit hus, eller der hvor jeg boede på Bornholm med det samme. Og jeg ville måske heller ikke kalde det kollegieværelse, jeg fik i København, mit hjem lige med det samme. Og det er derfor, jeg snakker om det her unmaking og making home. Fordi jeg synes, at der er et eller andet interessant i forhold til, at denne der migration, eller den der flytning, faktisk er en længerevarende journey, eller en rejse, hvor man i en meget lang periode, og måske for nogen igennem det meste af deres liv, er på vej til at forlade et hjem, og på vej til at bygge et andet hjem. Og jeg synes, der er en hel masse interessante perspektiver og diskussioner, man kan tage op i forhold til det. Og der er mange, der siger til mig, at det var da jeg selv fik børn. Det var der, jeg fik et nyt hjem. Men der er også mange, der vil sige, jamen, jeg har mødt flere Bornholmer, der siger, at Bornholm bliver ved med at være mit hjem. Og det synes jeg altså er interessant, og det må man jo også kunne bruge til noget, at der er nogen, der måske har den her tilknytning til et hjem til Bornholm. Så kan vi lige komme lidt tilbage til
Nepal, og jeg kan give nogle empiriske eksempler på, hvad det er, jeg mener. Og det er fordi, jeg har lavet et spørgeskema, hvor jeg simpelthen har spurgt alle dem, der boede i Kathmandu, hvor er dit hjem, hvor bor du? Som I kan se her, så siger de næsten alle sammen i Lam. Så selvom de har boet i Kathmandu og været studerende der, nogle i 2 år, nogle i 5 år, men også flere af dem i 8, 9, 10, 11, 12 år, så ser de altså stadig i Lam som deres hjem. De har simpelthen ikke i denne her periode forladt det der hjem, som de havde ude i Østen, ude i Lam. Og hvad er hjem så? Hvad er det for, om jeg spurgte de samme igen? Hvordan vil du beskrive dit hjem? Og det var altså næsten kun positivt svar. A beautiful place, a very fantastic place. A green city. It's my parents' home, it's my home. It's where I was born, where my family lived. It's a place where I have my family and I feel comfortable. It's where I feel security and the love of my parents. Jeg synes, det er ret tydeligt, hvad er hjem? Altså hjem er forbundet til ikke bare et fysisk sted, men også et sted, hvor nogle af ens følelser, eller måske mere ens minder, er forankret eller er sammen. Kommer migranterne så tilbage? Det er et spørgsmål, jeg også tit stiller mig selv. Man snakker om de her U-turn eller J-turn, og U-turn er, om man vender helt tilbage, eller J-turn vil så være, om man vender tilbage til en større by i nærheden af der, hvor man boede. Og det er jo også interessant i forhold til meget forskning her på Bornholm. Og når jeg snakkede med de migranter om deres returning fra Iran, så spurgte jeg dem, om de i forbindelse med, at vi har snakket om det følelsesmæssige og det meget emotionelle og deres de ting, jeg præsenterede for jer før, om de havde tænkt sig at komme hjem. Og så var det altså 66%, der sagde, at de havde de tænkt på, og der var mange af dem, der var meget sikre på, at selvfølgelig ville de komme hjem, fordi de skulle hjem. Måske det betyder VDC? Ja, det betyder en kommune. Ja. Så til den kommune, hvor de var født. Og det her, det betyder så til Lamazar, det er så hovedbyen i det distrikt, de kommer fra. Så det er jo så dem, der vil lave et J-turn, altså komme halvvejs tilbage, altså tilbage til de store by. Men det er jo relativt høje tal i forhold til det, vi kender. Det er det, men så vil jeg lige tage denne her med. For så snakkede jeg med dem lidt mere praktisk om, efter vi havde ligesom pakket de første spørgsmål væk, og så kom der en række spørgsmål om lidt mere praktisk om hvordan de havde tænkt sig at indrette deres liv, om karrieremuligheder, om jobmuligheder, så videre. Og så bad jeg dem om at sige, hvor de troede, de ville bo om 5 år, om 15 år, om 30 år. Og der var altså ingen, der nævnte, at de ville komme tilbage til hverken den store hovedby, i Lam, eller til deres landsby. Og det siger jo også noget, ikke? Det siger der, at vi har en eller anden dikotomi med, hvad der er drevet af deres følelser og deres tilhørsforhold, og hvad der så egentlig praktisk er muligt for dem, hvor det er, at de kan se sig selv med det, og de ressourcer, som den person, med det, de har opnået nu. Der kunne de simpelthen ikke se sig selv have en familie og have en karriere i det sted. Og så kommer noget af det, jeg har arbejdet rigtig meget med. Hvordan er migranter forbundet til deres hjem? Og hvad er forbindelser egentlig? Hvad er forbindelser egentlig bygget af? Og der har jeg lavet sådan en trekant her med en underlægger, som jeg vil prøve at se, om jeg kan gøre mig forståelig i forhold til. Men altså, jeg har taget udgangspunkt mest i migranternes synspunkt. Men jeg har også en lille smule med i forhold til samfundets synspunkt, og der mener jeg altså det samfund, de kommer fra. Men jeg mener at kunne identificere i hvert fald 3 aspekter, der kan karakterisere de forbindelser, jeg har studeret. Og det er ikke fordi, jeg siger, at der ikke er andre aspekter eller andre måder, hvorpå man kan forstå forbindelser, fordi det tror jeg, der er. Det er bare nogle af dem, jeg har synes var interessante at studere.
Og en del af det er de følelsesmæssige forbindelser. Det har jeg allerede nævnt en lille smule af, når jeg kommer tilbage til det. Og så er der også noget med afhængighed. Og så er der også noget med nogle forbindelser, der er drevet eller skabt af nogle visioner og nogle drømme. Først vil jeg lige starte med at sige lidt om de følelsesmæssige forbindelser. Og her har jeg altså et citat med, og jeg kommer til at have nogle citater på engelsk, og det håber jeg er okay, at vi kan følge med alle sammen. Og jeg vil lige læse det op. Det er fra en uddannelsesmigrant. Han siger, I feel connected to my village. When I returned 2 days ago, I left my son to play on the ground. I was reminded of how I had played in this place like him. I wanted him to feel the love of this place and let him learn how his father grew up. Og jeg synes, det er sådan et fint citat, fordi jeg synes, at det siger meget om, først og fremmest, det der med, hvor vigtigt det der landsby og det hjem, ham her migranten har, og hvordan at han egentlig også ønsker at, hvad skal man sige, føre det videre til den næste generation. Det er ikke et unikt svar, fordi meget af det, jeg stødte på i Nepal, var mange svar som det her. Altså mange af de der følelsesmæssige udsagn, hvor det var tydeligt, at migranterne følelsesmæssigt følte sig meget mere forbundet til landsbyen, eller til deres forældres hjem, eller til deres hjem, for det var jo det, de kaldte det. Men jeg blev også opmærksom på, at det var måske lidt en, hvad skal man sige, en rosenrød fortælling af det, at det handlede om, at det var noget med deres følelser, og hvordan de følte det, fordi der var også et klart afhængighedsforhold. Uddannelsesmigranterne var i langt størstedelen af deres uddannelsesforløb meget afhængige af de penge, deres forældre kunne tjene ved at dyrke forskellige afgrøder, som de kunne sælge, og så betale for deres uddannelse. Og forældrene havde også klart nogle forventninger til de unge om, hvad der så skulle returnes senere hen, altså hvad der skulle komme tilbage, hvad de skulle få ud af den investering, de havde. Og der var en af de migranter, jeg snakkede med, der sagde, I depend on my parents. They've had to take loans, and the loans are increasing. If we can't earn well enough in the future, it will be a very big problem. They have to trust in us. Altså, så det er jo ikke kun fordi, at de føler meget for denne her hjemmestad. Det er også fordi, at der kulturelt er noget med, at de skal levere noget igen. De skal tage sig af deres forældre. Og det er jo, jeg plejer at sige det her, det i hvert fald bliver måske svært at lave nogle paralleller direkte til en dansk kontekst, fordi at der er jo en helt anden, altså for det første kultur, men også et helt andet velfærdssystem, der på ingen måde er til stede i Nepal, hvor at de forsikrer sig ligesom i at give en god uddannelse til deres børn. Og så er der selvfølgelig også noget med, at migranterne gerne vil opnå gerne vil bibeholde deres hvad skal man sige, forbindelse, fordi de vil sikre sig en del af den arv, der tilkommer dem i landsbyen. De vil gerne arve noget land. Og så mener jeg igen, at forbindelserne er lavet af eller gjort af de visioner og drømme, uddannelsesmigranterne har, og det kan man måske sige, at det er konstrueret af de to foregående, altså af afhængigheden og den der mutual, gensidig afhængighed og de følelsesmæssige forbindelser. Og jeg har igen et citat her. Due to the process of globalization, the world has changed a lot. I want to be the change maker for my place. I will bring this change to come to my home place. Og de migranter, jeg snakkede med, var meget bevidste om, at de havde fået en unik chance for at forbedre sig. Og de var meget bevidste om, at de gerne ville gøre noget. Mere end bare betale til deres familie, men de ville gerne give noget til hele samfundet. Og der var mange af dem, der faktisk allerede var enten individuelt eller i grupper involveret i aktiviteter i deres
deres hjemlandsby. Og det kan man også se her, hvis man lige går lidt videre og så ser på et citat fra en far til en uddannelsesmigrant. Han siger, they share new things, they discuss their education and whatever they have learned. For example, now my son is here and he's teaching my classes instead. Altså ikke ualmindeligt, at uddannelsesmigranterne, simpelthen når de kom hjem, overtog undervisningen i skolerne for deres forældre eller for de lokale lærere i en periode. De har bygget biblioteker, de har lavet sådan forskellige oplysningskampagner i deres landsby, de har lavet sundhedskampagner osv., fordi de simpelthen synes, at de var blevet givet en chance, og nu vil de give noget tilbage. Og det er faktisk også, forventet af samfundet. Så der er jo igen denne der, er det en frivillig handling, eller er det fordi, det på en eller anden måde er en del af et socialt system, det er sådan, det fungerer. Og der var selvfølgelig også nogle forældre, der var meget stolte, og måske mere havde brug for prestige og social position, end de egentlig havde brug for at få nogle penge tilbage, så de har sendt nogle andre ting tilbage. Og så for lige at summere op her, så synes jeg, at jeg har nogle perspektiver, jeg godt kunne tænke os, at vi tog med tilbage. Jeg har heldigvis snakket lidt med Rikke om, at det måske er noget af det, hun også ville snakke om i hendes præsentation. Men migranterne, de har, synes jeg, det var også det, hvad skal man sige, med de translokale forbindelser. Jeg synes, man kan se, at migranterne er engageret. Jeg har ikke snakket så meget om deres engagement i Kathmandu, i den by, de boede i, men de havde i hvert fald et engagement et andet sted, end hvor de boede. Det er i hvert fald helt tydeligt for mig i mit studie. Så de er på en eller anden måde mentalt til stede et eller andet sted. Og jeg synes, man kan også, i migrationsforskningen snakker man om de her remitter, og man snakker også om sociale remitter. Så remitter er ligesom penge, der bliver sendt tilbage, og det har et meget stort udviklingspotentiale globalt set, for man snakker selvfølgelig meget om, at migranter, der flytter til USA eller Europa, sender penge hjem, som er med til at hæve den økonomiske standard af deres hjemlande. Men man snakker også om sociale remitter, altså viden, engagement, indsigt, skills, så videre, som også kan sendes tilbage. Det synes jeg også er vigtigt på en eller anden måde at se den ressource. Og det jeg så synes er, at man måske kan gå videre end at snakke om det der stedsbundne, som bare noget, der er bundet til et sted, men som også er bundet ud i de her netværknetter, altså som er bundet ud i forbindelserne. Og man kan faktisk godt på en eller anden måde ophæve nogle steder ved at være afgrænset ved bjergene eller ved vandkanten, men altså til at være forbundet med andre steder. Og så kan man måske prøve at sige, at fraflytning er måske ikke den store katastrofe, hvis man i stedet for kan gøre noget, så folk bliver ved med at være forbundet hjem til deres landsby i Nepal, fordi så bliver de ved med at være der, hvor der sker noget ude i verden, eller i storbyen, eller hvor det er, så bliver de ved med at være tæt på noget, og lære noget og blive inspireret. Hvis de så bare stadigvæk har lyst til at komme hjem og dele noget af det, de har fået lov til at suge til sig med dem, der er derhjemme, så har vi måske et eller andet positivt udviklingssyn, som vi kan gøre brug af i sådan en meget mobil verden. Og det tror jeg var det sidste, jeg havde at sige. Tak. Jeg ved ikke, om du selv vil, spørgsmål eller kommentarer, er du velkommen med? Det er det. Synes jeg, du skal selv kan styre. Vi har også snakket lidt om, at vi også kunne gå direkte til Rikkes, fordi den tager så meget over, hvor jeg har sluttet. Og så kunne vi tage mere en diskussion af nogle af de koncepter og begreber derefter, hvis det er okay. Hvis der er nogen, der har noget mere specifikt i forhold til at forstå mit arbejde i Nepal, så kan vi selvfølgelig tage det. Nu kan jeg måske mere praktisk sige, som der også er angivet i programmet. Efter Rikke her, så tager vi en kort pause, hvor I så kan tale for jer af de retter her, og så kommer han til efter, og den afsluttende diskussion, hvad det kan blive til der. Men det ligger måske lidt op til, at det godt kunne være, at vi skal tage Rikke nu, og så tage de spørgsmål, der må være lige før pausen.